sammen, velkommen til den her video. I dag er min søster kommet forbi, og i dag har hun fået en gæst med. I dag skal jeg møde min søsters kat, Olli Nullermand, som kommer lige derovre. Lige derovre. Olli, mor, kast lige den her igen. Lad os se, jeg kommer i gang. Gud, den skulle ramme kameraet. Olli Nullermand. Er den på toilettet? Jeg stod og skrabede på døren, og ville derud, så åbnede jeg simpelthen på toilettet. Må jeg ikke lige bære den? Nej. Hvad hvis den går, så gider den nu? Jamen, så kalder man på den. Hej, Nulle. Det er hendes kat. Som hele tiden løber væk fra mig. Se. Ja, vi ser den her. Olli, slip. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor den hedder Nulle Nullemand. Det første dyr, vi har haft, det er en hund, der hedder Dexter. Og den var mega stor. Den havde sådan nogle flipøer, der var brune. I Dexters laboratorium. Den var mega sød, men jeg kendte ikke så meget til den, fordi jeg var meget lille. Jeg var sådan 3, 4, 2, 1. Den næste film, det var en Little Charles Spaniel. Cavalier Spiles Ting. Er hvad, mor? Rex. Det var en Cavalier King Charles Spaniel Rex. Cavalier King Charles Spaniel Rex. Og så den næste, vi havde, det var en, der hedder Polly. Det er Christinas kanin, som er der stadig. Hej, Olli Nullermand. Fokuser på mig, det er ligesom min YouTube-kanal. Polle, der er hvid og sort. Hvid den er ikke sort. Brun. Så er den sådan nogle grå, flappe, kugge ører. Den har brune ører. Vi siger bare, at de er gråbrune. Og det er en kavalierkanin. Nej. Nej, hvad er det så for din race? Ukendt das intet. Ukendt das intet. Ja, vidste du godt, det var sådan en race? Og næste, det var vores søde, elskede, lille, bitte Cleo, som nogen visse tilfælde var bange for. Næ, det var en kælefugl. Og efter Cleo kom Aslan, han var så sulten. Han spiste en kogende kylling, en med knogler og alt muligt. Der var ikke en knogle. Nej, der var ikke engang noget som en lille, bitte kylling. Så fik vi Dommely. Nej, så fik vi Karolines. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad den var for en race, eller hvordan den så ud. Den sidste, og ikke mindst, Ella. Jeg kan faktisk vise jer et billede på min telefon. Det her, det er Ella. Hvilken en har vi ellers haft? Ikke mere. Nå. Olli Nullermand. Aslan. Ham, der åd kyllingen. Og så har jeg taget en masse billeder af mig selv. Må vi se dem? Nej. Det er mig, Ella. Ej, det er et godt billede, Lav. Og det er det også mig, Ella. Ej, hvor ser han stor ud på det billede. Man kan godt se, at han er Downs på det her billede. Når han smiler. Man kan altid se, at han er Downs. Det synes jeg faktisk ikke. Jo, man kan sagtens se, at han er Downs. Wow. Skriv i kommentaren, hvis I vil have en video, hvor I kan møde min lillebror. Hvilken fest? Nå, nytårsfest. Ja. Prøv at se jer rigtigt foran kameraet. Nej, jeg gør det. Det er bare fordi, at jeg blev nødt til at tage det. No. Du har lidt behovet på det billede. Det er altså ikke mig. Er det ikke? Det er da Ella. Nej, er det? Det ligner jo dig på en prik. Kan du ikke se det? Nej. Det ligner fuldkommen dig. Jeg har måske en lidt sådan næse. Ja, det er ret meget med næsen. Det ligner. Tusind tak. Tusind tak for alle de abonnenter, kommentarer og visninger, jeg har fået på mine videoer. Det er jeg faktisk rigtig glad for. Jeg har 45 abonnenter, og det er jeg sygt glad for. Ej, har du fået en til? Ja, i går. Nå. Og så er der kommet så mange visninger på Surprise. Jeg vil lige... Ja, der er kommet næsten 3.000. Der er kommet... 3.000 visninger? Oh my god. Fedt, Lav. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at have en video, hvor der står T på. Men husk nu, Laura, hvad er det vigtigste? Underholdning. Ja. Ja, min kategori er nemlig underholdning, hvis nogen skal være interesseret. Så nogen, der skriver hate-kommentarer, hvordan reagerer du så? Så synes jeg bare, det er fint, fordi sådan er det bare at være YouTuber. Og alle må have sin egen mening. Mhm. Fordi så skal vi nok være med at gøre de ting, som I ikke vil have. Nej, så gør man det alligevel. Ja, så gør man det. Det var alt det for den her video. Hej, tak fordi I så med den video.